Eller vi vil lige starte med at sige, at lige når der kommer en video, I skal lidt godt efter, ellers I får problemer. Projektopgave, du ved, Simone og Maria, de har lavet den. Eller jeg så det når ordentligt siger den der. Jamen, skal vi ikke gå og tage et kig på den, men det kunne være meget fedt, det der. Eller lad os se den. Yo, what's crackin' like? Mr. King of the motherfucking West Coast. Hanging out with my nigga Nemo. You know we on Dub CNN. You know what time it is. West or nothing, motherfucker. West, y'all. Okay. Hvad er hiphop? Ja, det er musik. Kan du forklare lidt mere? Ja, det er jo sådan lidt, hvad hedder det, sådan noget? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Har det nogen indflydelse på dig i dit liv, at der findes hiphop? Nej. Slet ikke? Intet. Hvilke tøjmærker tror du hiphopper går i? Gargani, Free Free, Pitbull, Woolworth, alt. Okay. Hvorfor vælger nogle mennesker at blive hiphopper? Det er fordi det er kunstnere, de gerne vil synge. Ja. Det kan ikke svare mig. Det tror jeg. Det er mit endelige svar. Hvordan ser du på hiphopper? Jeg ser på hiphopper som nogle ganske almindelige mennesker, lige så vel som vi andre. Deres intentioner og deres, det de prøver at leve op til, eller gerne vil leve op til, at de vil opleve det i en alt for alvorlig stil til, at jeg kan sympatisere med, fordi ja, det er for hårdt. Hører du hiphop? Ja, nej, overhovedet ikke. Okay. Fordi det bryder mig ikke om, jeg kan ikke lide det. Hvad for noget musik hører du i stedet for hiphop? Alt muligt andet. Har du tænkt på at høre hiphop? Nej, Hvorfor ikke? for jeg kan ikke lide det. Har du noget personligt mod hiphop? Nej, det er bare ikke noget for mig. Kan hiphopper godt have et normalt liv og en normal familie? Ja, det kan de godt her hjemme i Danmark, fordi det er ikke i værre udbredt tilstand, end det godt kan kunne lade sig gøre, og det er også ganske udmærket for dem herhjemme, men når vi kommer til USA, hvor det helt nok kommer fra, jamen så kan vi ikke, så kan vi ikke stå inde på, hvad de finder på det, fordi det er både med skyvåben og hvad som helst, så. Hvordan lever hiphopper? Hvordan de lever? Ja, altså deres livsstil. Hvorfor klarer De ryger hash og står på skateboard. Hvordan bor de? Det ved jeg ikke. Tror du? Jeg kender ikke nogen hiphopper. Nej, men hvordan? Rudet? Rudet? Ja. Er det sådan, de går i bander og sådan? Ja. Okay. Har du nogensinde mødt en hiphopper? Ja. Jeg har faktisk. I hvilken anledning? Det er en koncert. Okay. Hvor tror du hiphoppen opstod hen? USA, vil jeg da formode. Det er dit endelige svar. Endelig svar, yes. Nej, hvis du en dag mødte en hiphopper, hvad ville du så sige? Goddag. Hvilken måde snakker hiphopper på? På hvilken måde snakker hiphopper? De snakker slang. Hvis du en dag mødte en hiphopper, hvad vil du så sige? Fuck dig. Hvad er hiphopper og hiphoppens normer? Ja, oprindeligt så er det jo en ganske fredelig forstand med unge mennesker, der bare render rundt og er klædt på en anderledes måde og har det sjovt og ikke laver nogen problemer og belærer. Så i den forstand så er det en positiv ting, men det er bare blevet udviklet sig til noget, der er ikke til at kontrollere på den. Nej, det tror jeg ikke. Hvis du en dag mødte en hiphopper, hvad vil du så sige? Så vil jeg hilse på dem og sige dag. Kan du lide hiphop? Ja, det kan jeg. Hvad kan du godt lide ved hiphop? Musikken. Okay. Hvad med deres livsstil? Den er fed. Hvis du en dag mødte en hiphopper, hvad vil du så sige? Fuck dig. Findes der forskellige slags hiphop? Ja, det gør der faktisk. Hvad slags ved du, der findes? Der er det, der hedder gangsterrap. Ja. Og så er der tøs hiphop. Og så er der, så det du hører, ligesom, hvad hedder de, Michael J. og så, for bøsse hiphop. Klar. Mangler nogen hiphopper situationsfornemmelse? Ja.
Hvorfor? Det synes jeg bare, det gør. Okay. Hvis du mødte en hiphopper på gaden, hvad vil du så sige? Ikke noget. Okay. Hvis jeg kendte I'm ham. ready. Okay. Hvad er hiphoppernes kendetegn? Har det ikke bagvendt kasket på og store bukser og sådan nogle ting? Og guldkager af helvede til. Det har de. Nogle af dem har. Skal man være kriminel for at blive accepteret som hiphopper? Nej, man skal ikke være kriminel, men det som der foregår omkring hiphopperne, og det som hiphopperne forstår ved den slags, det er kriminelle ting, det er kriminelle handlinger, det er skuddrama, og det er narko, og det er hvad som helst. Kig der. Har du nogensinde tænkt over, hvad hiphopper siger i deres tekster? Nej, Hvorfor ikke? det interesserer mig ikke. Yo, what's crackin' like? This is the king of the motherfucking West Coast. Hanging out with my nigga Nemo. Fuck, du har bare godt lavet det der, mand. De har fucking gjort det godt, mand. Respekt for det der. Jeg så det jo alt for sin video. Jamen ellers, Simone og Maria, du er fandme godt gået. Wallah, respekt i jer, mand.